Hej og velkommen til Rengøringsagenterne. I dag der har vi startet morgen med at lave lidt kontorarbejde. Vi har lavet lidt planlægning. Vi har sørget for lidt fakturer, så det er klar til fakturering osv. Lige nu er vi på vej til Circle K ude på Amager Fælledvej. Vi skal ud og kigge på deres udeområder og give et tilbud på det. Vi har et par Circle K tankstationer i forvejen, så der kører vi ud nu. Og efterfølgende så tager vi en tur til Glostrup ud til Siesta og kigger på noget rent til Tavrander, hvor vi har nogle folk gående ude. Så det bliver en super spændende dag. Følg med. Det, som der skal laves her, ja. Det er mere eller mindre yderområderne. Yes. Hvor tit vil I have det lavet? Det er mest over sommerperioden, ikke? Jo. Det område, der ligger her. Ja. Og det område, der er vejen. Ja. Og så op langs. Hvad med den hæk, der er der? Det er naboen, så jeg tror, delen herover er vores. Delen herover er jeres? Den er ikke taget i år overhovedet. Så nej, okay. Jamen, så må det næsten være, ja. Ellers kan jeg snakke med Peter derinde. Jeg kender visuært derinde. Vi har ejendommen, så. Nå, ja, okay. Okay. Det var et rigtig godt møde. Oliver, super flink, ny bestyrer. Jeg har lovet, at han får et tilbud forholdsvis hurtigt, som I kunne se, så trængte der lidt til en kærlig hånd. Så det må vi hellere gå hjem og få lavet her, enten i dag eller i morgen tidlig, så han har det i morgen formiddag. Så kan han nå os til stilling til det, så vi kan starte næste uge der. Så det er fint. Nu kører vi videre, og nu tager vi en tur til Glostrup, og så kigger vi lige, hvordan det går med drengene derude, der går og støvsuger nogle tagretter. Så er vi kommet til Glostrup. Vi er kommet ud til Siesta. Rats og Manøj, de er ved at støvsuge tagrenderne her på ejendommen. Det gør vi typisk hver anden tredje år. Det er selvfølgelig ejendommen, der bestemmer, men typisk bare vi anbefaler i hvert fald minimum hver tredje år for at støvsuge tagrenderne. Grunden til, at man gør det, er selvfølgelig for at undgå, at tagrenderne bliver fyldt op med græs og jord og alt muligt andet. Det vil sige, så når du når til efteråret begynder at regne rigtig meget, bladene begynder at falde, så begynder alt vandet at løbe ud over bygningen, så begynder du at få skade på bygninger, der begynder at komme skimmelsvamp ind i lejemålene, hvis væggene simpelthen bliver for våde. Så derfor gør man det her. Herude, der har vi ud over tagrenderne, så vasker vi også, eller hvad hedder, vi pudser vinduerne, vi vasker trapperne herude, og vi har nogle vaskerier og nogle ejendomskontorer. Så vi laver en del for ejendommen herude, men som sagt, i dag der er det tagrenderne. De startede i morges her klokken 7:30. Det vil tage dem cirka 2 dage, så vil de være færdige med at tage alle tagrenderne. Så det vil vi lige tjekke nu. Det er så meget, man får på bare 300 meter, når man begynder at rense sine tagrender. Så jeg ved godt, folk tænker, at mine tagrender er ikke så slemme, men det er altså ret meget af mos og jord og alt muligt andet, vi har i tagrenderne. Så derfor skal man huske at gøre det. Vi er nu ude og kigge på rense tagrenderne. Det ser rigtig, rigtig pænt ud. Viseværten er glad og tilfreds, så det er jo lige som det skal være. Arbejdet er flot udført, så nu vil vi køre videre. Så er vi kommet tilbage i firmaet. Nu vil jeg sætte mig ned og regne lidt tilbud. Så vil jeg bare gerne sige tak, fordi I kiggede med. En god dag.